Jeg skal snakke om elektronegativitet, og elektronegativitet er i bogen forklaret som evnen til at hive i elektronerne. Og nogle atomer har så en større evne til at hive i de her elektroner end andre atomer. En mere naturvidenskabelig beskrivelse af fænomenet er, at det er massefylden, altså hvor tæt elektronerne ligger. Så jo tættere de ligger sammen, de her elektroner, jo en større kraft ligger der i dem. Så kan man så spørge sig selv om, hvorfor vokser de igennem perioden? Hvorfor bliver de højere og højere, jo længere vi når ædelgasserne, altså 8. hovedgruppe, og hvorfor bliver de højere og højere, jo færre skaller der i? Det kan jeg forklare. Først vil jeg forklare, hvorfor det stiger igennem den samme periode. Og hvis vi nu tager lithium og beryllium, der ligger lige ved siden af hinanden, i anden periode, lithium ligger der, og beryllium ligger der. Hvis jeg tegner dem, så ser man, at lithium har 3 elektroner, og beryllium har 4 elektroner. Det er ikke så meget det, der er interessant. Det interessante er, at kernen er større i beryllium. Den har selvfølgelig flere protoner, fordi den skal jo ligesom kompensere for antallet af negative ladninger. Den større kerne gør så, at den hiver mere i elektronerne. De tiltrækker simpelthen mere elektronerne. Det er ligesom en stor planet, eller solen, hvis man sammenligner den med den. Den hiver også mere i de andre planeter eller stjerner og måner, eller hvad der er rundt om. Derfor skulle man mere retvisende tegne det på den her måde, hvor lithium elektroner er længere fra kernen i forhold til beryllium, hvor de ligger meget, meget tættere. Det vil sige, vi kan sige, jo større kerne, det større tyngdekraft. Og kernen, den bliver jo større og større, jo længere vi når hen i en periode, eller jo højere hovedgruppe man er i. Og derfor bliver selve radius, altså om hele atomet, bliver også mindre og mindre. Så selvom fluor det vejer meget mere, er meget tungere end lithium, jamen så er den mindre, fordi den simpelthen trækker elektronerne hen til sig. Så nu har vi fået forklaret, hvorfor den bliver højere og højere, jo længere vi når 8. hovedgruppe. Så forklarer jeg, hvorfor den bliver lavere og lavere, jo flere skaller der kommer på, altså jo højere periode vi kommer i. Her har vi et billede af atomerne med deres elektronskaller, og så skal man så forestille sig, at jo flere skaller der kommer på, jo længere væk kommer de fra kernen, og jo længere væk man er fra kernen, jo mindre tiltrækning er der. Derfor kan man sige, at man kan også omvendt sige, at jo tættere på kernen, jo større tiltrækning, og derfor bliver densiteten, altså jo tættere de sidder sammen, større. Og dermed bliver elektronegativiteten større. Så det var forklaring på, hvorfor elektronegativiteten stiger på den her måde i det periodiske system, altså og skråt opad mod højre. Man kan afbillede dem på mange måder. Sådan her er det i ISIS-bogen, hvor søjlerne, jo højere søjle, jo større elektronegativitet. Den her tabel vil jeg også lige tage med, for den kommer I nok til at se til eksamen. Men det er jo så også elektronegativiteten, man kan se, der bliver højere og højere, jo mere rødt i det bliver. Slut.